Her er en familie. De er kommet herud i den friske luft. Men de får næsten lige så meget frisk luft inde i deres hus. For de gamle vinduer er så utætte, at familien slet ikke behøver at lufte ud. Familien har allerede besluttet sig for at renovere og efterisolere husets ydervægge. Men nu har de ringet efter en tømrer for at finde ud af, hvad de skal gøre ved deres gamle, udtjente vinduer. Når du skifter vinduerne, er det vigtigt, at du vælger nogle vinduer, som der har et godt energimærke nu, og som der også vil være energirigtige om nogle år. Tømreren foreslår altså, at familien får skiftet de gamle vinduer og døre ud med nye energivinduer og døre. Det siger familien ja til, og da arbejdet med ydervæggene er overstået, går tømreren i gang med vinduerne. Først skruer tømreren ned for varmen. Tømreren udskifter vinduerne rum for rum, så hele huset ikke står uden vinduer på én gang. Fordi husets ydervægge er blevet efterisoleret udefra, er de også blevet meget tykkere. Derfor øger tømreren vindueslysningen med 3, for at have noget at sætte de nye vinduer fast i. På den måde kommer vinduerne til at sidde i samme afstand til facaden som de gamle vinduer. Før han sætter de nye vinduer i den lette ydervæg, sætter tømreren en dampspærre fast på vinduesrammerne. Det er afgørende, at der ikke kommer fugt ind rundt om de nye vinduer. Han taper dampspærren til. Sådan. Nu sætter tømreren det første vindue i den del af facaden, der tidligere var beklædt med træ. Den lette ydervæg. Sådan. Så er det lukketid. Tømreren sætter også nye vinduer i den tunge ydervæg, som inde under isoleringen og pudsen består af en formur og en bagmur af mursten med isolering i hulmuren. Med varmekant mellem glasene og et godt energimærke på vinduet, undgår man indvendig kondens på ruderne. Nu stopper de med isolering omkring vinduerne, ja, både udvendigt og indvendigt fra. Her på indersiden fuger de med en fuge, der bremser for al fugt, det vil sige en diffusionstæt fuge. Den forhindrer fugtig luft inden for huset i at trænge ud og gøre skade på f.eks. vinduets karm. På ydersiden monteres et diffusionsåbent fugebånd, som tillader fugt at slippe væk. Fugen i bunden af vinduet skal trækkes ind bag drypnæsen. Nu klæber han dampspærren omkring vinduet fast til dampspærren i den lette ydervæg. Sådan. Arbejdet er det samme, hvis man udskifter en dør. Når du skifter til energirigtige vinduer, vil rummet føles varmere, og der vil være mindre behov for varme fra radiatorerne. Mange husejere har skiftet vinduer gennem årene, og har måske valgt en anden slags vinduer end de oprindelige. Af hensyn til husets æstetik kan det være en fordel at gå tilbage til husets oprindelige udtryk. Når vinduerne skal udskiftes, kan det være en god idé at tage en arkitekt med på råd. Det rigtige valg løfter nemlig husets samlede værdi. Fordi de nye vinduer er helt tætte, skal der findes en ny måde at ventilere huset på. Familien har til det formål fået installeret et ventilationsanlæg med varmegenvinding. Derfor er der ikke behov for friskluftventiler. Nu er det tid til at få afsluttet arbejdet. Tømrerne laver nu en ny vindueskarm i bunden af vinduet og nye lysningspaneler i toppen og siden af vinduet. Sådan. Det var det. Med nye A-mærkede energivinduer og døre er huset rent energimæssigt blevet fremtidssikret på dette punkt. Energivinduet hjælper både til at undgå kondens og træk. Varmetabet er blevet markant mindre, mens husets værdi er blevet større. Og den friske luft får familien nu gennem ventilationsanlægget, eller når de som her er ude i haven. Den årlige energibesparelse er på 3.500 kWh og 0,7 ton CO2. Og de ekstra fordele er mindre varmetab, mindre risiko for kondens- og fugtskader, øget komfort og bedre indeklima og øget værdi og et bedre energimærke.